Hej med dig, og rigtig hjertelig velkommen til den her session Healing Your Heart. Det er en meditation til at give hjertet en lille smule fred, en lille smule plads, når det er sådan, at det er fyldt af følelser, eller på anden måde sådan lidt i uro. Så find dig et sted, hvor det er sådan, at du kan være med dig selv og være i ro her de næste 10-15 minutter, og så lad os stille og roligt komme i gang. Så til den her session, der kan du enten sidde med en lang lige ryg, ligesom jeg gør her, eller med benene i en langbenet sommerfugl, hvad der end gør, at du sidder godt. Du kan også sidde på en stol med fødderne plantet godt i jorden. Du kan også ligge ned, hvis det er det, der føles rart for dig i dag. Så mærk lige efter en gang, og så find ind i den stilling, som du kan være i ro her til den her session. Når du har fundet ind i den stilling, der passer bedst til dig i dag, så lukker du lige øjnene. Mærker, hvordan du her kan tage en dyb indånding ind gennem næsen. Og lægge slip ud gennem munden. Og mærk, hvordan kroppen den synker lidt dybere ned i underlaget, uanset om du sidder eller om du ligger. Tag lidt på vejrtrækninger på den her måde, og bare mærk, at du lige lander her i din krop, i dig selv, i nuet, her sammen med mig. Giv dig selv lov til her at give slip på dagen indtil nu. Giv dig selv lov til at give slip på dine forventninger til dig selv. Giv dig selv lov til bare lige at have den her pause til dig selv, hvor du har fokus på at hele dit hjerte. Og uanset om du ligger eller om du sidder her, så giv dig selv lov til at mærke, hvordan underlaget støtter dig. Hvordan det har dig. Prøv at mærke her jorden under dig. Jorden, der holder dig. Jorden, der altid er der og støtter dig. Og jorden, som altid er klar til at tage imod, hvad end du giver til den. Hvad end du giver slip på. Og mærk så lige her, hvordan der fra fødderne, fra enden, fra ryggen og hele kroppen her, uanset hvilken stilling du er i, der vokser små, fine rødder, eller store, kraftige, saftige rødder ud fra det sted, hvor du berører underlaget af jorden. Mærk, hvordan de her rødder, de bevæger sig dybt ned i jorden. Og hvordan du her på en indånding kan trække jordens energi op i kroppen. Og på udåndingen kan lade energien brede sig ud til hele din krop. Så bare lige mærk her, hvordan du trækker jordens energi ind på indåndingen, og på udåndingen lader den fordele sig i kroppen, så du får god jordforbindelse her.
Når du mærker, at du har god jordforbindelse her, så mærker du også lige opad og mærker forbindelsen her til det himmelske. Det kan være på den måde, at du fra toppen af hovedet mærker, at der er sådan en fin sølvtråd, der bevæger sig opad mod himlen. Mærker, at den bevæger sig videre opad, indtil du rammer det sted, hvor den himmelske energi er, hvor den guddommelige energi er. Og så mærker du, hvordan den her energi kommer ned igennem den her sølvtråd hele vejen ned i kroppen. Og ligesom før indåndingen, der trækker du energien ned i kroppen. Og på udåndingen lader du den fordele sig ud i hele din krop. Så mærker du her, hvordan din krop nu er forbundet både til det jordiske og til det himmelske. Hvordan begge energier flyder i din krop. Og hvordan begge dele støtter dig, guider dig, løfter dig. Og herfra, så lad nu opmærksomheden søge ind til dit hjerte. Dit smukke, fine hjerte. Og bare lige mærk, hvordan har dit hjerte det i dag. Hvad er der på spil i hjertet? Hvilke følelser er der til stede i hjertet? Hvordan føles hjertet helt fysisk? Giv dig selv lov til at mærke efter her. Med fokus på dit hjerte, så lægger du nu hænderne oven på dit hjerte her. Så mærker du dybt ind i dit hjerte og forbinder dig til den kærlighed, der findes her dybest i hjertet. Den primære følelse her i hjertet. Virkelig forbinder dig til den og mærker den, og lader den vokse. Og når du har en god forbindelse til dit hjerte, til kærligheden i hjertet her, så forestil dig, hvordan du sender kærlighed fra dit hjerte ud igennem hjertet til begge dine arme. Mærk, hvordan kærligheden løber ned gennem begge arme, ned til hænderne. Og mærk, hvordan kærligheden den strømmer fra dine hænder tilbage ind i dit hjerte. Så du fylder kærlighed, endnu mere kærlighed ind i det her hjerte. Heler dit hjerte. Og mærker kærligheden til dig selv. Og mærker, hvor vigtig den er. Så mærk, hvordan hver indånding hiver kærlighed ud af hjertet. Ud gennem armene, ud til hænderne. Og på udåndingen sender du masser af kærlighed ind i hjertet igen. Fylder det endnu mere op. Og mærker, hvordan den her kærlighed er med til at hele det, der er på spil i dit hjerte lige nu. Mærk, hvordan kærligheden, den ophæver de andre følelser, der er på spil. Hvis de kan lige nu. Men ved, at kærligheden er det, der ophæver alle de andre følelser. Så virkelig bliv ved med at give dig selv kærlighed her.
Så ved at sende kærlighed til dig selv her, så mærker du din egen kærlighed til dig selv. Men vi skal have endnu mere kærlighed ind til det her hjerte, så vi trækker på det guddommelige. Så mærk nu den her himmelske, guddommelige kærlighed, der er alle steder omkring dig. Du ser det for dig som et hvidt, glitrende, gyldent lys. Du kan forestille dig, at det nærmest regner ned over dig her. Så du bliver indhyllet i det her smukke, hvide, glitrende, gyldne lys. Og mærk så, hvordan du ind gennem toppen af hovedet her kan trække det her lys ind, den her himmelske kærlighed, ind i din krop og hele vejen ned til dit hjerte. Og du kan nærmest forestille dig, at det hvide lys lægger sig som en cirkel eller kugle omkring dit hjerte. Træk mere lys ned og mærk, hvordan det her lys, det stille og roligt trænger ind i alle afkroge af dit hjerte og fylder hjertet med kærlighed. Giver mulighed for, at du kan slippe hvad end der ligger i dit hjerte lige nu. Så du kan have den her fornemmelse af, at du på indåndingen trækker lys ind og ned. Og på udåndingen så mærk, om der er noget af det her gamle, du kan give slip på. Tag det med ud på udåndingen. Så indånding trækker lys ind og ned til hjertet og ind i hjertet. Eller hjertet fyldes op af det her hvide, smukke, glitrende, kærlige lys. Og på udåndingen, så det med ud, som ikke længere tjener dig. Og hvis der er noget, der ikke har lyst til at slippe lige nu, så er det okay. Det er der ikke noget galt i. Måske har det brug for, at du lige sidder og er lidt med det, inden at det hvide lys kan få lov til at ophæve det. Fordi det er også en del af det at hele vores hjerte. Det er at være med de ting, der fylder, fordi ofte har de noget at fortælle os. Så hvis du nu mærker, at jeg kan ikke lige helt give slip, eller jeg kan mærke, at det ikke helt går igennem, så prøv lige at mærke ind i det, der er. Mærk ind i den følelse, der ligger der. Og så bare giv dig selv lov til at være med den. Bare mærk den. Giv den plads. Fordi når vi giver følelsen plads, så den får lov til at tage sin plads og udvide sig, så vil den på et tidspunkt stille og roligt ophæves. Fordi den fik den plads, den havde brug for. Så bare lige sid her og vær med følelsen, hvis der er nogen, der ikke vil slippe. Og samtidig mærke, at du trækker det her lys, det kærlige lys, ind i din krop, ned til dit hjerte. Og lad det fylde dit hjerte op. Og ved, at hvis det ikke slipper lige nu, så har du stadig givet det masser af kærlighed. Det har måske brug for lidt mere tid, lidt mere plads. Og så kan du tage den her meditation igen senere på dagen. Når du mærker, at dit hjerte er ved at briste af det her hvide, smukke, kærlige, glitrende lys fra det himmelske, det guddommelige, så mærk, hvordan det her lys, det breder sig ud i resten af din krop. Ud til maven, ryggen, ned i benene, og hele vejen ned til tæerne og fødderne.
Ud i begge skuldre og arme og ned til hænderne og fingrene. Og videre op her til bagsiden af hovedet, toppen af hovedet, til hele ansigtet, til halsen. Og bare lige mærk, hvordan du er helt fyldt op af guddommelig kærlighed. Og ved, at det er en uudtømmelig kilde. Det guddommelige løber aldrig tør for kærlighed. Til dig, til mig, til alle væsener på den her jord. Så du kan altid connecte til den. Du kan altid hive kærligheden ned, når du har brug for det. Så virkelig giv dig selv lov til at mærke det. Mærk her, hvordan dit hjerte har det nu. Og tak så dit hjerte for at være modtageligt og for at give dig den kærlighed, du har brug for. Sig tak til det guddommelige for altid at være en kilde til kærlighed. Og sig tak til moder jord for altid at være der, holde dig, støtte dig og have din ryg, når du har brug for det. Mærk, hvad hjertet fortæller dig lige nu. Om det har nogle budskaber til dig. Og sig så endnu en gang tak til dit hjerte. Og samle håndfladerne her foran hjertet. Bøj hovedet ned mod dit hjerte i dyb respekt for det. Træk vejret dybt ind. Pust langsomt ud. Gør dig klar til lige om lidt at komme tilbage. Løft nu hovedet og åbn stille og roligt øjnene og kom tilbage til rummet omkring dig. Det kan være, at du lige har brug for at bevæge dig lidt. Det kan være, at du har brug for at skrive noget ned i din notesbog omkring den her oplevelse, så du husker det. Og så brug lige tiden på det. Brug lige tiden på det, du har brug for at gøre lige nu. Og lad være med at skynde dig afsted. Det er vigtigt, at du lige giver dig selv tid til at lande efter den her meditation, den her healing af dit hjerte, så du kommer godt ud i din hverdag igen her bagefter. Tusind tak, fordi at du gav dig tiden til sammen med mig at lave den her healing af dit hjerte. Fra mit hjerte til dit. Namaste.